Jeg tror, der var en masse forhandlinger omkring, hvordan skolereformen skulle være. Jeg var bare ikke i skole. Jeg ved overhovedet ikke, hvad den gik ud på. Selvfølgelig, at der var nogle uenigheder om, hvordan skolereformen skulle være. Der var nogen, der mente, det skulle være på den ene måde, og nogen, der mente, det skulle være på den anden måde. Ja, den nye skolereform. Ja. Ikke sådan rigtigt. Nej. Jeg tror, det var nogle lærere, der var utilfredse over den nye skolereform, så de valgte at strejke. En ny skolereform? Ja. Ja. Nej, egentlig ikke, hvis det betyder, at vi ikke skal have så mange lektier for. Jeg har endelig ikke oplevet det som slemt, men nogle dage kan man godt opleve det så slemt og få lidt hovedpine til sidst. Ja, men det afhænger også meget af, hvad man har lavet i de forskellige timer. Og for eksempel, hvis man bare har set film i den ene time og sidder og skrevet stil i den anden time. Hvis man for eksempel har skrevet stil i alle timerne, ville det måske være lidt hårdt. Ja, man kan mærke sidst på dagen, at man er rigtig træt, fordi man bare har arbejdet, og synes ikke egentlig, at pauserne der har ikke været ordentlige pauser. Jeg synes egentlig ikke, det fungerer så skide godt. Nej, det kan ikke være fint. Ja, det er det. Det synes jeg ikke. Jeg kan ikke mærke forskel på sidste år. Meget svært. Ja. På ingen måde. Der er ingen quizaktivitet. Nej. Ja, nogle gange. Nogle gange. Nej. Nogle gange skal vi have ATK, og nogle gange så har vi også idræt. Ja, det skal vi nogle gange. ATK og idræt også nogle gange. Så skal, og i dag, der lavede vi sådan noget, hvor man skulle løbe hen til sådan noget minusstykker, skulle man ikke hen til det rigtige tal. Nej, det har jeg ikke. Overhovedet ikke. På ingen måde. Virkelig ikke. Det er noget, lærerne vil styre. Ja. Jeg ved det ikke. Ja, det er det. Lidt svært. Nogle gange kan det godt være lidt nemmere, end det plejer at være. Ja, det kan det godt være. Ikke sådan rigtigt. Nej, det er ikke sådan rigtig svært. Nogle gange er det.